ved. Det er ja, og nu går vi bare i gang. Vi trækker Okay, Alessio skal ikke gøre den. sten, saks, papir. Really, nigga? Okay. Jo, nu skal vi så gemme os. Og vi løber nu. Woo! 19, 20. Nu kommer jeg. Så ser bare om han er i. Ja, det var så sandt. Og der er sikkert også en herom. Hvor er det? Jeg ved det ikke. Jeg har. Så skal vi løbe. Se hej. 19, 20. Nu skal vi så gemme os. Atten, 19, 20. Vi skal over for Nikolaj og Markus. Nej, Nikolaj og Sander. Ja, Nikolaj! Nu skal vi kigge om med Markus. Han er her ikke. Nå, så skal vi kigge ind på lastbilerne her. På lastbilen her. Så vi har bare Nikolaj! Giv lyd! Så er der lyd, det der. Det er den mega fede at køre på. Ja, så laver jeg. Prøv at tænke i lastbilen, det var man aldrig. Ej, det er faktisk typisk, hvis jeg var i. Bare sådan, ej, prøv at tænke bare sådan dødende. Ej, jeg tror ikke, han er derinde. Er han her også? Det tror jeg ikke. Ej. Det er sådan lidt Nikolaj. Nej. Det er sådan lidt creepy, kan man ikke se det? Jo. Også fordi, at det bare er her i måske også. Og herinde. Nu skal han. Kom med. Hvordan? Vi kan ikke se lyset. Okay. Man kan også se sjovt. Jeg tror, der var noget der. Der var mørkt dernede. Hey, måske heroppe. Kom med. Hey, hørte I det? Jo. Oh my god! Ej, hvor kan den være? Altså, seriøst, jeg ved det. Kan I høre? Kom! Hvis du ikke kom i lastbilen, hvem var det så? Han er ham, tror jeg. Kom nu. Jeg tager lige en anden vej så. Nej, ham fanger. Nej. Nå, så er det mig, som vi er seriøst! Jeg sidder herinde, mand. Lol. Ja, tak fordi I gad til den her video. Tak til Alessio, fordi han gad være med. Og tak til Marco, fordi han gad være kameramand. Noget af tiden i hvert fald. Vi kan godt ikke. Nej, men I skal følge Alessio på Instagram. Han hedder Alle Racing. _racing. Det kommer til at stå på skærmen et eller andet sted. Men vi gider ikke se på Alessio mere, så slut med dig. Og husk at subscribe. Ja, hvis han er Og like og det hele. Jeg synes heller ikke, du skal
Hold da op.